Kom så. Det graver de skulder. Ja. Det er flot. Det er så fandme godt ud. Ja. Kom så. Ej, hvor er det flot. Kom så, tre mere. Bliv ved sådan der. Hold spændet. Ja, det er så flot. Hold brystet op til stangen. Kom så. En til. Sidste. Godt med luft. Bryst op. Kom så. Det ene vej. Ja da. Wow. Wow, hvor var det flot.